kender det sikkert. Du har været til julefrokost og har fået lidt for meget drik. Ligesom Paul. Paul bor sammen med sin familie. Hej, Paul. De er blevet sur på Paul, fordi han blev fuld til julefrokost og har tømmermænd. Du skal ikke være så fuld, Paul. Hold nu kæft. Og så er der jul. Paul vil egentlig ikke have juletræ, men det vil børnene gerne. Vi skal have juletræ. Okay. Paul finder et billigt juletræ, fordi der skal også være penge til noget andet. Hvor er gaverne henne? Der er ingen gave under træet. Barnet bliver ked af det. Og så skal de have noget at spise. Hvad skal vi have at spise, Paul? Jeg har altså brugt alle pengene på Tuborg i år. Hvorfor har du det, Paul? Fordi det smager bedre. Så derfor er vores råd,